Hej og velkommen til Unboxer, hvor vi unboxer alt, hvad der kan være i en kasse. I dag der har vi modtaget den her fra ScanOffice, og mens jeg lige pakker den op, så vil jeg lige fortælle lidt om, hvad det er, vi har fået. Det er en Dymo. I kender dem nok, de her labelmaskiner. Den hedder Dymo Label Maker PNP. Og det er en af de helt nye modeller, som udmærker sig ved, at den kan sluttes direkte til en computer eller en Mac, hvor så kan man printe labels direkte ud med samme. Og sådan ser den ud. Og der er også lidt sådan noget label tape og et batteri og noget kabelværk, så lad os da prøve at sætte den til en gang her. Det er noget med, først så skal man have den der lige er. Og et battericover her. Sådan der. Og så skal vi have fat i batteriet. Kan vide, om det skal vende på en bestemt måde? Det tror jeg ikke. Sådan der. I skal have lidt tape i. Og hvordan skal den så vende? Lad os se, den kommer ud der, så den kommer ud op for oven. Ja. Sådan. Luk. Og så skal der være et kabel, der har vi her. Det er et kabel, ligesom vi kender dem fra printer. Ganske almindelig USB-kabel. Lad os prøve at se, hvad der sker, når vi sætter den til. Sådan. Der er lys i toppen, det kører. Så lad os se, hvad den finder herovre på computeren. Udskriv. Jamen det kører jo direkte, og der er en lille knap til at skære den fri her. Og det kører derudad. Jamen det må man jo sige, PNP Plug and Play, det holder i hvert fald. Så det er lige at tage den ud af æsken og sætte den til, og så kører det bare derudad. Vi ses jo nok igen. På et eller andet tidspunkt kommer vi nok med nogle flere spændende videoer med spændende produkter i. Så bliv hængende på vores Facebook eller vores YouTube og kig lidt med. Så får du besked, når der kommer noget nyt. Hej så længe.